det var jo den rene Molly-sang her, men vi har jo nogle forskellige slags Molly. Og dem skal vi begynde at arbejde lidt med. Du vil lige fræse den igennem, og så puste den igen. Jeg vil gerne have den her. Lyd lige frem, men du får lidt lavet den her. Prøv at høre den. Nu vil jeg sige, nu er vi gået i gang med at spille, men nu kommer vi til at bruge alle de ting, som vi lige arbejder med. Fordi vi vil gerne have til at være helt blødt og rundt. Det, I tænker sikkert, hold kæft, det lyder mærkeligt det her. Det gør det jo også, i forhold til, hvis man spiller på en trompet, ikke? Og jeg har spillet klarinet siden 3. klasse, og jeg går på 2. år i MGK, og mens så går jeg på en musik HF, der hedder Flow. Jeg spiller marimba. Jeg spiller kontrabas. Det her, det er mit 12. år, jeg spiller. Jeg spillede violin før, jeg begyndte at spille bas, men det er mit 6. år på bas. Jeg vil gerne være musiker, og jeg vil gerne på konservatoriet, og så er det helt klart oplagt at starte på MGK. Altså, det er jo altid rart med noget gratis undervisning. Man får, ja, som hører der undervisning, og vi har teoriundervisning, og vi har noget om musikkundskab og musikhistorie, og så har vi vores eget solo-instrument også. Jeg regner med at søge på konservatoriet her til næste år. Det gør jeg også. Jeg kunne leve af det, tror jeg. Altså, jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme ind og synge i symfoniorkester. Okay, so my name is Kevin, and I play the violin, and I'm studying here. Jeg hedder Mads Klint Poulsen, og jeg studerer rytmisk klaver her på konservatoriet. Jeg er 15-16 years. Og jeg har faktisk spillet siden 89, så det var noget med 23 år. Well, I suppose I had my bachelor degree
in Newcastle. That was a music bachelor. So I studied in Newcastle, which is my hometown, and then as part of that, I came on exchange 2 years ago. I really enjoyed my time when I was there. So I then finished in Newcastle, and then I thought, yeah, I want to do a master's over here. So I came back. Altså, jeg har gået på MGK hernede fra 2005 til 2007, men der var jeg blevet sådan ret mæt af musik, og tænkte, nej, det skal jeg overhovedet ikke, hvad jeg gør. Så jeg lavede noget andet et par år og flyttede til Aarhus og prøvede alt muligt andet, men jeg kunne simpelthen ikke... Jeg blev ved hele tiden at søge tilbage til musik og det der, så bestemte jeg mig for, at det var konservatoriet, der var. Så det var sådan nærmest, når jeg er skæbne, kan man sige. It's a good question. I suppose I could do a lot of work teaching. I suppose I'd like to do a lot of projects or gigs with musicians both. Altså, jeg vil rigtig gerne undervise folk i musik. Jeg vil gerne sådan dele den glæde, jeg har, og de fede ting, der er i musik. Og jeg vil rigtig gerne selv ud og spille nogle koncerter og sådan et mix. What are my dreams? Be able to have a varied musical lifestyle, so do some teaching, do some performances and gigs, do some composing, lots of different projects, meet lots of great musicians. Men det er vel når der er noget, der rører en, altså når man synes, at hey, altså det behøver ikke være, at man sidder og græder, men altså enten, altså at det når ind til en, at det ikke bare er støj, men at det gør en glad, eller gør en ked, eller hvor man har en eller anden reaktion på det. Altså, det er jo det, der sådan er god musik. Og nogen, der mener noget med det, de gør, tror jeg. Tanke bag. I think right now it's something different. There is so much music out there, and a lot of the time I'm hearing the same music. So it's really nice to hear something different and a bit original, you know, maybe something goes, yeah, you know, that's really clever. So yeah, something a bit different and original. Og du behøver ikke, altså det er fedt, hvis du spiller det der, men du må også gerne sådan fugle rundt med det. Det er mere derfor, jeg kan gøre det. Også, det er ikke fordi, vi kun spiller mine numre, og det er næsten ikke et nummer, det her. Det er bare mig, der har fundet en indisk skala i en bog på side 4. Prøv lige at spille skalaen, det er at bygge op over. Jeg hedder Anders Mogensen, og jeg er docent ved Syddansk Musikkonservatorium og Skuespillerskole i Odense. Herinde underviser jeg i trommer og i sammenspil, og jeg er også selv professionel jazztrommeslager ved siden af. Altså, nu er jeg 43, og jeg startede, da jeg var 7. Da jeg så var en 15-16 år cirka, kom jeg på klassisk MGK. Så efter det, så tog jeg faktisk til USA og uddannede mig på noget, der hedder Berklee College of Music. Hvor jeg var her knap og nap 2 år, og så kom jeg hjem og tog på Rytmisk Musikkonservatorium i København. Altså faktisk så startede jeg i 96 med at være timelærer på konservatoriet i Aarhus. Og så begyndte jeg også som timelærer hernede et par år senere. Jeg synes, det kræver for det første højt niveau på ens hovedinstrument eller som vokalist. Og så kræver det en vilje, og så kræver det en interesse i virkelig at øve sig. Jeg kræver, at de er åbne. Jeg kræver, at de har gået på mod. Jeg kræver, at de øver mange timer selv. Og jeg synes, det er faktisk for dårligt, hvis de ikke gør det, fordi de har så fantastisk mulighed for ligesom at dygtiggøre sig inden for noget, de forhåbentlig brænder rigtig meget for.